Yo, what up goodies, velkommen til Hitman. Endelig er de udkommet med nogle flere maps, fordi der har været rigtig lang tid siden jeg færdiggjorde sæson 1 her på YouTube. Og det havde jeg det faktisk rigtig sjovt med. Jeg synes det er et super godt spil. Så de er kommet ud med de her fire nye missioner. Og det hele er, jeg spillede den første her mission og prøvede at improvisere den. Jeg optog cirka 40 minutters gameplay, som jeg havde optaget og ville lægge på YouTube, men jeg havde ikke dræbt den eneste efter 40 minutter, fordi i de her missioner her, er der ikke de opportunities, jeg plejer at bruge, hvilket er det der, hvor så vælger jeg en, og så guider dem mig ligesom igennem, hvordan jeg kan dræbe dem på en fed måde, og så plejer jeg at vælge de bedste og lægge det på YouTube. Men der er ikke nogen opportunities i det her, så man hopper bare ind, og så skal man fandme selv finde ud af hver eneste ting. Og det har jeg endelig gjort nu. Jeg har ikke genført missionen endnu, men jeg har spillet den om og om igen for at prøve at fucking finde ud af, hvordan skal jeg dræbe dem her. Jeg har ikke set den her video dog, så jeg ved faktisk ikke engang så meget, hvem vi dræber. Men den kan vi lige se. Welcome back, 47. Your targets are two members of Liberation, a doomsday cult planning an attack in Bangkok. Se, det er en eller anden kult. Specifically, cult leader Oybek Nabazov and his second in command, Sister Yulduz. Sister Yulduz. A reclusive millionaire. Se, det er en eller anden kult, de har gang i her. Has provided evidence that the cult is planning to unleash a bioweapon somewhere in the city. De vil udgive et biovåben. Okay. Hosting an art exhibition entitled. Så de vil gerne dræbe en masse folk af en eller anden grund, hun også. Viewed through the lens of atrocity. Chilling when you consider their plan. Additionally, I have learned that a small group of potential cult recruits is present, which may provide an opportunity to infiltrate. Se, der står de og snakker lidt om, at de er i gang med, at der er nogle kultdyrs og sådan noget. Det der med, at de er udkommet med fire nye missioner, by the way. Det er fire nye missioner, men det er lavet lidt om på nogle maps, vi har spillet før. Så det er lidt på nogle maps, vi har spillet før, men de maps er blevet lavet om. Så de er rimelig anderledes. Og jeg har allerede planlagt her. Jeg har lagt en telefon i den her. En eksplosiv telefon. Jeg har min silverball. Det skal faktisk lige være silverballer i stedet for den sorte pistol. Sådan der. Og lad os lige tage en suit på i stedet for. Jeg har også en klar. Ellers til den der på. Den ser fucking cool ud. Og det her er det eneste sted, vi kan starte. Og hvad mere har jeg? En lockpicker og coins. Coins er godt at vælge det eneste, jeg får brug for. Jeg tror ikke, jeg får brug for lockpicken. Men vi starter. Håber på det bedste. Okay, here we go. Welcome to Bangkok. The exhibition should be easy enough to locate, but there are a number of VIPs staying at the hotel, and you should expect them to visit the exhibition along with their security entourages. Sådan, lad os stoppe med at blende ind her. Okay, så det første vi skal gøre, det er, at vi skal gå op og få vores nøglekort herop, så vi kan komme ind i vores eget rum. Fordi det er super vigtigt, at vi kommer ind i vores eget rum, og også forholdsvis hurtigt. Vi er faktisk ikke så travlt igen med den plan, jeg har lavet. Og som sagt, jeg har lavet en plan, men jeg ved ikke, hvor meget af det, der faktisk virker. Det er jo mere sådan, jeg har testet nogle forskellige ting, så det virkede lidt hister her. Og sådan. Nu fik vi vores nøglekort. Og så skal vi op til rum 205, hvilket er vores værelse. Så skal vi lige være sikre på, at vi må være over det hele. Lige nu er vi jo bare en gæst, og vi har ikke gjort noget forkert, så lad os håbe på, at vi kan gøre det. Og før, lad os lige se. Ja, okay. Før vi overhovedet går ind i vores rum. Jeg håbede nemlig lige præcis, at de her to her, de stod her. Der skal vi meget, meget, meget gerne bruge en af de uniformer der. Og jeg håber lidt, fordi det har virket en gang før. Da vi tager den her coin her, lige så snart de begynder at gå væk herfra. Så ser jeg, om jeg kan få den bagerste, ham mest ude til venstre lige nu, til at gå efter coinen. Høj, hvad var det? What? Look over there. Går du efter den? Det var så ikke den bagerste, men det er lige meget. Okay. Og som altid. Ja, så er jeg ligeglad med pointene, så jeg dræber folk frem for at gøre dem bevidstløse. Jeg kunne sagtens have gjort dem bevidstløse her, men jeg er ligeglad, hvor mange points jeg får for det. Jeg vil bare gerne vinde på en cool måde. Sådan.
Faktisk, den her pistol er det bedst, hvis vi ikke tager med. Så den skal vi gerne lige droppe af ind i vores rum, det skal jeg lige huske. Fordi jo mindre ulovligt vi er på os, jo bedre er det til senere. Og nogle af de ting, jeg gør, det giver muligvis ikke så meget mening her til at starte med, som at jeg lige har taget det her. Men det kommer vi til at få brug for. Så vi tager lige vores håndpistol her, og så hopper vi den herinde. Okay. Åbner vi vores kasse. Her ligger vores eksplosive telefon. Og igen, det her, det er... hvad det hedder? Det her, det er vores rum. Okay. Så nu skal vi ovenpå, og vi skal faktisk ikke bruge vores den her uniform endnu. Eller det skal vi en lille smule, fordi jeg tror kun, jeg må komme ovenpå med den uniform, men en tak længere skal vi bruge endnu en ny uniform. Og som I kan se, så er det er allerede begyndt at blive rimelig svært for mig, uden de her opportunities. Fordi normalvis så kan man trykke F1, og så kan man lige gå ind i opportunities, og så kan den guide dig igennem det hele. Men jeg har godt styr på den her map nu, endelig. Lad os se, må jeg gå her? Se, det er problemet. Jeg må ikke gå herind med en security guard uniform. Så vi skal herind på badeværelset lige og høre, hvad de her to de har at sige. Well, I'm doing it. And if you love me, you'll do it with me. Jeg ved faktisk ikke, hvad de snakker om, og det finder vi ikke ud af, desværre. Okay, se. Jeg kan ikke tage ham her tøj. Og det er heller ikke derfor, jeg dræbte dem. Jeg dræbte dem for at få deres nøglekort. Så jeg kan gå ned i deres rum, fordi de er faktisk mine naboer. Så hold kæft, jeg er egentlig en dårlig nabo. Okay. Så skal vi bare en tur ned. Og chill nedenunder igen. For nu har vi fået deres nøglekort. På et eller andet tidspunkt, så burde jeg nok lige finde ud af, hvad de egentlig snakkede om. Det kan være, at de har tænkt sig at dræbe sig selv, eller mærkeligt. Skulle ikke engang undre mig. Okay. Og jeg må gerne være her. Og ham der, han kan ikke genkende mig. Og som sædvanligt, de har sådan en lille prik over dem, hvis de kan genkende mig. Når jeg holder control ind i hvert fald, når jeg har det her syn her på. Okay, nu er vi inde i deres rum. Så vi skal en tur ind i... Ja, lige her. Her har de Cult Initiate. Og det gør, at jeg er med i den der lille lortegruppe, de har. Så nu kan jeg gå ovenpå. Og ovenpå holder de deres lille... Jeg ved det ikke, hvad med helvede man skal kalde yoga med, eller hvad satan de lige har gang i. Men jeg må i det mindste gå derop nu. Og jeg må stadig ikke gå nogen af de her steder ind bagved, så det kan godt blive lidt svært. Jeg kan ikke engang huske om... Jeg har glemt en ting. Jeg har glemt noget meget vigtigt. Vores telefon. Jeg hentede min telefon uden grund. Ah, dammit. Nu ved jeg ikke, om jeg er for sent på den. Okay. Nej. Jeg har glemt det. Jeg skal have min... Hvad var det, vi var inde? Var det 206? Jeg skal have min security guard uniform nu. Og den skal jeg have, fordi jeg skal ned... Til det der med telefonerne. Jeg ved ikke, om jeg har tid til det her. Måske, hvis jeg er heldig. Som sagt, jeg har planlagt det her i meget lang tid, og katten bare ud og ind af hovedet. Det er nerverne. Lige så snart, men jeg vil meget gerne vinde den på første forsøg, okay? Hey, you seen Ramon? Nej, jeg har ikke set Ramon. Eller jo, det har jeg. Han har dræbt ham, men... Se, nu tager vi den her telefon frem, og den skal vi gerne få droppet. Achoo! Hey, buddy, isn't that yours? Jo, det er min... Jo, men det er sgu lige meget. Huh? Ej. Damn it. Nej, ikke så... Han tog min telefon! Dammit! Der gik noget galt med planen, jeg skal load. Okay, så heldigt som det er, så gemte den automatisk lige før vi droppede vores ting her.
Achoo! Sir, you just can't leave that lying around. Nej, undskyld. Det er godt nok. Og jeg hader bare, når den telefon, den bare falder. Altså, de har så nemt ved at glide ud af hånden, kender I det? Hey, that belongs to you, so bring it with you. Åh, ja, okay, sorry. Der tabte jeg da godt nok lige min telefon en gang mere. What? Oj, så høj. Tab. Ja, jeg tabte den. Undskyld. Jeg tabte min telefon. Hvad skal jeg gøre ved det? Ah, dammit, ja, det burde jeg nok. Lad mig lige se, om de ikke vil lade den ligge her alligevel. Samme da han kommer ind og tager den igen, så bliver jeg sur. Okay. Må den ligge her nu? Er vi good? Godt, så skal vi have noget fart på. Nu skal vi have noget rigtig fart på. Lad mig se, om jeg kan huske, hvad vi skal have. Vi skal op og have kultuniformen. Og op til kulten. Jeg ved ikke, om jeg er for sent på den. Det tror jeg desværre, jeg er. Ind med deres nøglekort. Og ind i deres rum igen. Tager vi kultuniformen. Så de ser, hvad vi har ulovlige ting på os. Okay, kun en håndpistol. Det er godt. Det er meget godt. Okay. Har vi tid til det? Please, please, please. Hvis de allerede er i møde derop, nemlig. Så er det problematisk. Og der er de ikke. Yes. De begge to står lige her, så jeg kunne trække en pistol frem og skyde dem begge to, men der er rigtig mange guards, og så ved alle lige præcis, hvem der har gjort det. Nå, men pointen med kultuniformen er, at nu må jeg gå herind, hvor jeg ikke må gå ind før. Det er toilettet derinde bagved, hvor jeg dræbte dem før. Og så skal vi bare lige smide vores pistol i skralderen her en tur. Hej gutter. Jeg vil gerne ind. Sir, if you wanna get through, I'm gonna have to pad you down. Ja, det er fint. Du tjekker bare. Jeg har ikke droppet min pistol i skralderen. Lægger ikke lige dernede. Sådan. Tak for det. Okay, og som I kan se, så er der en person herinde, der kan genkende mig. Men hvis jeg bare sætter mig lige bag ham, så lægger han ikke mærke til noget. Og lige så snart man blender ind, så når jeg lægger mig sådan her og gør som om jeg er en af de her kultdudes her, så bliver cirklen, så er der ikke noget fyld i cirklen, og så kan de ikke genkende mig mere. Så hvis han vendte sig om nu, så vil der ikke være noget problem. Okay, nu skal vi bare vente på, at de kommer op, hvilket de snart gør. Men vi spoler lige lidt frem. Okay. Det ser ud til, at vi havde okay med tid, fordi det er først nu, de kommer op. Så de kommer op ad trappen her. Og så kommer de ind og lige skal lære os nogle ting nu her, fordi vi er jo bare bunden af den her kult her. Det er kvinden, det der. Hende skal vi også dræbe. Men igen, der er en hel idé med, hvorfor jeg har plantet den telefon dernede og det hele. Okay. Prøv at se, det her, det er lidt sjovt faktisk. Han står derude, og nu kan vi lige vise det lige om lidt. Se, han står og smører noget på sin arm. Og grunden til, at han står og smører noget på sin arm, eller det får jeg se lige om lidt, men han er noget af en snyder i hvert fald. Så han fortjener lidt at dø. Og så selvfølgelig det med biovåbnet, og han vil dræbe en masse folk, men han står og smører noget på hans arm. Og det kommer I til at se, hvorfor. Jeg ved, det tror jeg faktisk, man vil kunne putte noget i. Og jeg ved med, at man vil kunne putte et eller andet i det, så han kan dø på den måde. Let me tell it to you, my friends. A young man lived in the shadow of Hazaret Sultan. Se, så står han lidt og fortæller nogle historier. Det kunne være rigtig sejt, hvis vi havde puttet benzin i hans creme derinde. Fordi nu får jeg se, den creme han har taget på armene, og grunden til at han tog den på armene, var så han ikke kan blive brændt. Og han prøver at snyde alle de her cult initiates
in those mountains, tormented by his shame. Tormented by the shame. Now, as the people of those mountains well know, death can visit at any time. Death can visit at any time. Yeah, det har du da godt nok ret i. Jeg sidder lige her. Open heart, and with our faces turned up with dignity. Okay, se. Prøv at tænke, hvis vi havde taget benzin i det der. Det kunne have været cool nok. Men det er det, han har taget sådan noget stuntcreme på, eller hvad end de bruger i film, hvor stuntmænd de tager sådan noget på, så ild ikke rigtig gør dem noget. Prøv at se, nu genkender han, at jeg er ny. Og det er derfor, at jeg valgte at gøre det på den her måde. Så siger jeg, oh, dude, jeg er den nye her. I sense you know death better than most. Han siger, at han tror, jeg kender død bedre end andre, og det har han da i hvert fald ret i. Så måske er han en eller anden form for Wulladuhubudu. Okay, så han vil gerne snakke med mig alene, fordi jeg er ny. I come here to center myself. Okay. The water and the fire are opposites. Ja. Much like the cycle of life and death, don't you think? In my experience, Mualim, life is a straight line with a sudden end. Yeah. Oi. Så sødt. Det var lige min bedste chance der. Alright. Jeg håber, jeg har fulgt planen, fordi ellers så går den næste her galt. Så vi trækker ham bare direkte herind. Dropper hans lig. Sådan der. Så han skulle lige ud og skide. Der er ikke nogen problemer her. Og så tager vi lige hurtigt pistolen ud af her, hvis vi får brug for den senere. Gemmer den med det samme. Okay. Nu skal jeg ned. Og ja, hun står lige deroppe. Og det ved jeg godt, men vi kan ikke dræbe hende, fordi så kommer alle guardsene efter os. Men jeg ved, hvad hun kommer til at gøre lige om lidt. Så derfor skal vi ned og hente min politiuniform igen, og den lå i rum 206, tror jeg. Ja, den må ligge derinde bagved i 206 eller andet sted. Så det er bare der, vi skal hen til at starte med. Boop. Here we go. Og ind her. På med hotel security. Sådan der. Okay. Så det, der sker nu her, det er, at hun finder ud af, at ham manden, der ikke kommer tilbage. Og hun er lidt smart, så hun siger, ah, men jeg ved godt, der er noget galt. Han er ikke bare ude og ligge en dej. Så hun kommer ned for at hente alle sine bodyguards lige om lidt. Oh, hej, hun kan genkende mig da. Åh, oh, schnitzel. Øj! Oh. Ja, sorry. Jeg dukker mig bare lige for at tjekke noget under min sko. Åh, oh, phew, okay. Nå. Men som sagt, hun ved at, eller hun kan mærke, at der er noget galt med ham manden der. Så hun vil gerne væk herfra. Og der håber jeg sådan set, at min plan virker, fordi jeg har ikke testet længere end det her. Jeg kom bare på ideen, og så tænker jeg, ja, det virker nok. Så jeg håber på det. Men vi skal stå her og vente på, at hun lige kommer ned og skal til at snakke med sin bodyguard. Og jeg har prøvet så mange metoder for at dræbe hende. Jeg har prøvet at tage en sniper og gå igennem alle vinduer på mappen og se, om der var et eller andet sted, jeg kunne se hende. Nope. Der er ikke nogen steder. Så det her, det er den eneste måde, jeg lige kan finde ud af det i hvert fald. Og håbe på, at den virker, for jeg har ikke engang brugt den der telefon før, hvis I har set alle mine andre Hitman-afsnit. Se, det der, hun sagde, at nu er hun smuttet fra det der penthouse ovenpå. Og hun skynder sig lidt. Hun kommer der, okay. Så venter vi bare på hende. Okay, her kommer hun gående. Så går hun lige op og snakker med ham main bodyguarden her. Og grunden til, at jeg skulle have min skal vi lige høre. Alright, we can go.
We need to get clear. Så hun vil gerne væk herfra. Og grunden til, at jeg havde den her politiuniform på, er så, at jeg må følge med hende herinde. Hej hej. Hej. Nej, telefonen. Okay. Så... nej. Der er hende, der har samlet telefoner op. Vi gemmer lige. Okay. Please virk. En eller anden har den i lommen et sted. Hallo? Den virker ikke. No. No. Der var en eller anden, der havde samlet den op. Okay. Der skal vi finde en løsning. Okay, jeg har en løsning, og den er vildt dårlig. Men jeg håber på det bedste. Frem med pistolen, og så er det bare go. For det var meningen, jeg ville springe den der i luften. Og så hoppe ned herfra, imens den sprang. Fordi så ville de aldrig vide det, men de ved godt, at det er mig nu. Undtagen ham der selvfølgelig, men dem ovenpå, de ved godt, det er mig. Og ham der også. Excuse me. Jeg skød ham bare lige hurtigt for at slå ham lidt ned, så han ikke fortæller bodyguardsene herover, hvad der er sket. Fordi at, som du kan se, der er rimelig mange. Bip. Ej, det er ærgerligt. Der er en eller anden, der havde samlet den op. Jeg ved ikke, om I kunne høre det, der er trykket. Så lige pludselig så sprang den et helt andet sted i mappen. Hallo. Vi ses. Okay. Så ikke perfekt. Men alligevel, det var da ikke dårligt. Jeg synes, jeg gjorde det okay. Så fik vi challenge completed inner circle. Dammit, var det det? Okay, så jeg gjorde ikke så meget. Nå. Og se, der fik vi minus 20.000 points for at dræbe 4 personer, som ikke var vores targets. Men igen, jeg er ligeglad med pointsene. Vi bruger dem ikke til noget. Det er ikke sådan, at man skal bruge points til noget. Det var den mission. Jeg skulle spille den en rimelig lang tid for at finde ud af, hvad jeg overhovedet kunne gøre. Uden de der opportunities der. Men lige snart jeg fandt ud af det, så prøvede jeg. Så sig gerne til, om I kunne lide videoen på den her måde. Og vi ses næste gang. Jeg håber, I kunne lide det. Har lyst til at se noget mere, så vælg de her to. Og husk at like, hvis du har lyst. Hvis du har lyst, så tryk på like. Altså, også vælg en af de her. Det er for sent. Do it!